Fisk, så blev det februar måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning, og for at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video er til fisk, sol, måne og ascendant, og som jeg altid siger, vil jeg opfordre dig til at se dit måne- og ascendant-tegn også. For nogle måneder der vil det altså resonere bedre til dig, end dit soltegn gør. Ved du ikke, hvad dit måne- og ascendant-tegn er, så læs teksten under videoen her, fordi der ligger der altså links til diverse hjemmesider, så du kan komme ind og læse lidt om dit tegn. Det er også i teksten herunder, at du finder information til, hvad det er for nogle kort, jeg har brugt. Og alle kort, jeg bruger i de her videoer, kan du købe igennem mig. Så sender du mig bare en besked, hvis det er sådan, du også vil have et sæt. Det er også her i februar måned, at jeg har udgivet min egen soulmate-kort. Et kortsæt bestående af 85 forskellige svarkort, hvis du steder og gerne vil vide noget omkring dit kærlighedsliv. Det kan være en kommende kærlighed, det kan være en helt specifik person, du har i tankerne. Og i den her måned, der slutter vi simpelthen alle læsninger med at trække tre kort fra din helt særlige person. Når det så er sagt, og du lige har klikket på abonnere nede i hjørnet, så synes jeg bare, vi skal komme i gang med din læsning, kære fisk. Der er noget, du holder dig tilbage fra. Når jeg kigger i tiden op til i dag, så er det ligesom om, at du er ikke helt villig til at samarbejde, eller også så er modparten, du arbejder sammen med, ikke helt villig til at samarbejde med dig. Du får i hvert fald udfordringer i forhold til samarbejde på tiden op til i dag. Og jeg er altså tilbøjelig til at sige, at det er dig, der ikke rigtig er samarbejdsvillig. Og det er lidt fordi, der er lidt mange ting, der er spændende lige nu for fisken. Det er sådan, at du bliver lidt bombarderet af forskellige muligheder og forskellige døre, der åbner sig. Og derfor kan du godt have en lille smule svært ved at fokusere din fulde energi et sted. Og derfor kan du godt virke en lille smule ikke så samarbejdsvillig, lad mig sige det sådan. Men jeg oplever det ikke som om, at du skal være kompliceret, eller det er simpelthen bare legelyst, der får dig får fjernet dit fokus, og så er du videre til det næste projekt. For der sker rigtig meget her i februar måned. Og du er et godt sted, fordi bærenes dronning, altså faktisk, nu sidder jeg lige og kigger lidt ekstra på kortet, og jeg har egentlig aldrig spekuleret over, det virker næsten som om hun sidder i et akvarie, og at vandoverfladen symboliserer bordpladen, hvor bæret står her. Fordi vi har, det er bare en lille sjov detalje, som jeg ikke har lagt mærke til. Lige ovenover min finger, der er der en fisk. Så helt overordnet, så er du altså i god kontakt med dine følelser. Du er også ekstra dyb. Så det er også, mens du har den her mod på livet, og mod på din egen sårbarhed, fordi den ikke føles så skrøbelig her i februar måned, at du skal ud og udfolde, du skal ud og kigge, du skal ud og snuse, du skal ud og smage. Når jeg går ned og kigger på dit underbevidsthedsplan, så har du godt nok de fire mønter, som taler om den her lidt mere reserverede energi. Så det kan godt være, at du altså bliver opfanget udadtil af andre mennesker, som værende lidt lukket måske. Men det er, du har det rigtig fint i dit eget univers, og som sagt, med nogle af alle de her
nye projekter, som er i fokus, og som der virkelig optager din opmærksomhed og din tid lige nu, så er det ikke, fordi du vil være uforskammet over for andre. Du er bare et barn, der skal ud og smage alle de her nye sanseindtryk for første gang. Så det er så fint, det er lige som det skal være, kære fisk. Der hvor jeg godt ser, at der kan være lidt udfordringer, det er omkring dit arbejde, for du kan godt være lidt fjern, lidt distanceret. Når jeg kigger på din udfordringsposition, så får du altså mønternes dronning. Så når hun dukker op på din udfordring, så skal du altså passe på, at du ikke dagdrømmer for meget, så du ikke får fingrene i maskinen. Og jeg mener det i helt direkte betydning. Så hvis du arbejder med maskiner, så skal du altså lige være opmærksom på, at du rent faktisk er til stede sådan helt fysisk. Også op i hovedet, fordi ellers så kan du altså godt komme ud for et uheld. Så pas lige lidt på med de her dagdrømmeri, i hvert fald når det er sådan, du arbejder med maskiner. Det er i hvert fald dagdrømmeriet, der fylder rigtig meget her i februar måned, og du har lidt den her lidt drømmende tendens, og det er så dejligt, fordi endelig er du kommet ud af den her konfliktzone med dig selv, og endelig har du lagt stridsøksen over for dig selv, og er blevet mere samarbejdsvillig i virkeligheden. Det er ligesom om, at når de her negative, destruktive tanker popper op på indersiden, jamen så får du altså sådan helt på magisk vis de her tanker placeret til noget eventyrligt, eller få dem til at forsvinde, eller altså, det fylder i hvert fald ikke lige så meget. Du er ikke så konfronterende i februar måned. Du er mere observant og mere stille, end du plejer at være. Men det gør ikke noget, fordi som sagt, så er du den store observatør her i februar måned, fordi der er altså nogle områder inde i dig, der er ved at blive gennemlyst. Der er også nogle ting rent arbejdsmæssigt, jeg oplever, at du føler uretfærdighed omkring, hvor du altså også er lidt afventende i forhold til, hvordan skal jeg lige forholde mig til den her situation? Hvordan skal jeg se Bodil i øjnene, når jeg møder hende på arbejde mandag morgen? Og kan jeg nu også regne med hende? Altså jeg får den her følelse af, og det er ikke fordi det skal gå ud over Bodil, men, men jeg får i hvert fald den her følelse af, at du er lidt tilbagetrukken i din energi, og det er også det, jeg ser på dit underbevidsthedsplan. Og det er rigtig fint, fordi hellere være lidt afholden, inden at du ligesom bliver destruktiv i din måde at kommunikere på, fordi følelserne får lov at tage over. Så det ser jeg altså, du vil have succes med. Der er altså også nogle følelser, der skal fordøjes her i februar måned. Der er altså noget omkring relationer til andre mennesker, altså i forhold til dine forhold. Og når jeg siger forhold, så ser jeg det altså ikke som kærlighedsforhold her. Jeg ser det altså primært i forhold til venner og familie og sådan. Hvor du også lige skal finde tilbage i folden igen, ovenpå på alt det her corona, og finde ud af, hvor skal du lige placere dig i den her mængde. Så der er altså virkelig tid til refleksion i februar måned. Når jeg går op og kigger på dit udfaldsposition, eller på din udfaldsposition, så får du stridsvognen, og stridsvognen taler altså om et retningsskifte. Altså det er ligesom om, at du skaber en ny bevidsthed her i februar måned.
en ny bevidsthed, som altså også gør det mere klart, hvad for nogle følelsesmæssige relationer, som ikke gavner dig længere. Når bærerne vender på hovedet, så bliver vi drænet for energi. Så bliver vi tappet. Så er der nogen, der, jeg kalder det energisluger, nogen kalder det vampyrer, der er mange forskellige udtryk for samme race. Men vi kender det alle sammen. Der er nogle mennesker, der bare kommer og tager og tager og tager og tager. Men ikke kan finde ud af at give noget som helst tilbage. Og der ser jeg altså en større bevidsthed. Og det er altså de 10 bærer, der indikerer det. Og den her bevidsthed gør også, at du går i bevidsthed omkring, er det nu, jeg skal gøre noget andet, end det, jeg plejer at gøre? Er det nu, jeg måske i virkeligheden skal til at få afsluttet nogle relationer? Jeg ser ikke, at der sker en decideret afslutning eller et clean cut i februar måned. Jeg ser bare, at du får øjne op for, at der nok er noget, du skal gøre anderledes, hvis du gerne vil opleve succesen her i livet. Hvis du gerne vil opleve, at du bliver ved med at være i det gode hjørne, rent energimæssigt. Når jeg trækker kort fra Tromborg, så får du de 9 svær. Og de 9 svær er kortet, der handler om lige at trække stikket og mærke, hvad er det egentlig, der sker omkring dig. Ikke mærkeligt, at du føler dig afmægtig for tiden. Bedrag eller selvbedrag. Lad ikke tidligere nederlag hindre dig i at gå ud og sejre. Det gode råd for renset ud og mød livet uden frygt. Det gode råd for renset ud og mød livet uden frygt. Så der er altså en bevidsthed omkring, der er noget, der ikke fungerer længere i dit liv. Og det kan være relationer, men det kan altså også være vaner, der er tale om her. Dårlige vaner, som ikke gør dig godt længere. Når jeg går videre, så får du kortet The Hierophant. The Hierophant, det er ham, der kommer for at give os læring. Det er ham, der hjælper os med at skabe en større viden. Og han fortæller, at hvis du lytter til dit ubevidste højere selv, så vil du komme i kontakt med de dybeste og højeste lag af dit indre. Følg din første indskydelse. Det gode råd, du skal have klare motiver. Så der er altså en bevidsthedsproces, der sker her i februar måned i forhold til hvad er godt for dig? Hvad er knap så godt for dig? Det her med, hvad er det for nogle tanker, jeg gør mig? Og de tanker, der ikke er gode for mig, dem får du altså skabt noget konstruktivt med, uanset om du får det smidt af helvede til, eller om du simpelthen får dannet den her fantasiverden, så de lige pludselig, de her destruktive tanker rent faktisk får vinger at flyve på, og bliver konstruktive og positive. Sommer summarum, så sker der altså et energiskifte helt dybt inde i dig. Hvor det startede med noget forvirring, hvor det startede med noget nysgerrighed, så oplever jeg altså bare, at du bliver endnu mere grebet af at forstå, hvad går det her ud på. Så når det er sagt, så får du fra min nye kort, Star Temple Oracle kort. Der får du kortet. The Moonstone Star. Passion. I am entering a portal of erotic love. Det handler i bund og grund om, at du er altså i gang med at få renset ud i dit system. Jeg kan altså heller ikke lade være med at sige, og det kan godt være, at der er nogen, der synes, det er rigtig upassende af mig at sige, men jeg får altså også lidt... kan man sige, selverotisk stemning her. Noget onani, der dukker op. Noget større kontakt i forhold til dig og din egen krop.
i forhold til nysgerrighed, der altså også blomstrer. Altså, der er sgu lidt liderlighed i luften. Og kære fisk, der er ingen, der er druknet af en god orgasme. Så bare giv den gas. Det er altså noget af den energi, jeg mærker for fisken. Og du må gerne sidde derude og få lidt røde kinder. Slutvis, så har jeg trukket tre kort til dig i forhold til den her helt specielle person, som du har i tankerne. Et budskab til dig her for februar måned. Og vedkommende fortæller dig: jeg er så tiltrukket af dig, du ved ikke, hvad du gør ved mig. Jeg er så tiltrukket af dig, du ved ikke, hvad du gør ved mig. Så det er i hvert fald en, der har dig i tankerne. Jeg ved, du søger svar, men jeg er helt fortabt lige nu. Giv mig tid. Og det handler i virkeligheden om, at personen ikke helt ved, hvordan han eller hun skal gribe ud efter dig. Ved ikke helt, hvordan at han eller hun skal håndtere den her nuværende situation. Og det sidste kort, du har fået, det er: bare fordi vi ikke taler sammen, er det ikke ens betydende med, jeg ikke vil have dig. For det vil jeg. Bare fordi vi ikke taler sammen, er det ikke ens betydende med, jeg ikke vil have dig. For det vil jeg. Så ved, at selvom du måske ikke har hørt noget her i februar måned, så er det ikke ens betydende med, at vedkommende ikke har dig i tankerne. Kære fisk, hold da op. Sikke en læsning, hva'? Det var i hvert fald en af de lidt svedige. Tak fordi du så med. Tak fordi du deler, liker og kommenterer min opslag. Det gør mig så glad. Og jeg får også en lille smule rød i kinderne, må jeg sige, når jeg får de slags energier. Det er ikke så tit, det sker. Jeg glæder mig til at se dig i næste måned til en ny læsning. Og kan du bare have en helt igennem fantastisk februar måned. Ha' det godt. Hej.